Hej og velkommen her hos mig. En ulden affære, som en lille podcast om strik. Strik. Og fordi min podcast hedder en ulden affære, det er sådan set fordi jeg strikker mest i uld, og måske vil min mand sige, at jeg bruger mere tid på garn og strik end hos ham. Men det er vi nu heldigvis godt enige om, fordi jeg kan nemlig lytte, og jeg kan tale samtidig med, at jeg strikker. Ja, naturligvis er jeg lidt nervøs her første gang. Jeg har haft lyst til at lave det her længe, men nu bliver det. Og så må vi se, om det bliver ved. Min intention om at lave noget, som jeg kan give videre til andre, og forhåbentlig motivere, det vil jeg rigtig gerne. Jeg hedder Pia Hernø, og ja, om mig selv, der kan jeg sige, at jeg er lige over de 60. Jeg er førtidspensionist på grund af, det her erhvervsliv, det var ikke lige så godt for mig på et tidspunkt, hvor jeg desværre løb ind i en chef, der ikke forstår at behandle sine medarbejdere ordentligt. Så desværre, der sidder jeg nu her og har god tid til at strikke. Og det må jeg sige ofte, når jeg går på Instagram og lægger noget op der, så skriver jeg næsten altid et tagord, der hedder min medicin. Strik er min medicin. For det har det været. Jeg kan simpelthen ikke undvære at strikke. Det er der, hvor jeg kommer ned i gear, samler tankerne og får overskud igen. Det har ikke ligget mig fjernt at strikke. Jeg strikkede også inden jeg blev syg. Men det har nok taget til og fylder mere og mere i min tilværelse. Af gode grunde, så tror jeg, at det med at kombinere strik med alt det her kreative, som jeg egentlig, Strik, det ligger mig ikke fjernt, eller har gjort det. Det vil sige, jeg har bare ikke strikket altid. Jeg har i stedet for været meget glad for at sy på min symaskine og brodere. Jeg har en uddannelse som håndarbejdslærer fra Skals i tidernes morgen, for da jeg var meget ung. Der fik jeg håndværket, materialer, farver, komposition rigtig godt ind under huden der. Og havde egentlig ikke interesse i strik. Det var endda Marianne Isager, der var lærer på skolen dengang. Men helt ærligt, så havde jeg en eller anden holdning til, at det kunne jeg godt, hvis jeg skulle strikke. Jeg synes bare, det gik for langsomt. Men så var det lidt nemmere at sy og være færdig
inden aften. Eller så tog man måske natten med. Nu er det så garn, der er blevet min store passion, og jeg har rigtig meget af det. Det står her op over mig, og jeg har også lidt til at lægge hist og pist og alle vegne. Jeg sidder ude i mit værksted, mit dejlige værksted. Jeg har engang brugt det mere som atelier, fordi jeg godt kan lide at fotografere. Det er sådan kommet lidt i baggrunden nu, hvor jeg strikker igen. Brodere, det gør jeg også lidt. Det var også et af de fag, jeg havde på seminariet dengang. Og det gik lidt i glemmebogen, efter jeg var færdig. Men det er jo kommet frem igen, og så var det ligesom, det at have en nål og tråd i hånden, det var rigtig dejligt. Men det bliver strikketøjet hver gang, at jeg vender tilbage til, fordi broderi, det skal jeg sidde lidt mere koncentreret om, og det er jo alt det her med godt lys, og måske gøre et par gode ekstra briller, for at kan se nu. Jeg har også en uddannelse som mediegrafiker, og den startede jeg på, inden jeg blev 50 år. Jeg synes selv, det var lidt sejt at gå sammen med de her unge mennesker, det pumper jo derud af. Det blev jeg færdig med, men i en tid, hvor jo desværre krisen krassede, alle grafiske bureauer gik nedenom og hjem, eller i hvert fald lukket. Og der stod jeg med 0 erfaring anden fra min uddannelse, og konkurrence med en hel masse færdige grafikere med en hulens masse erfaring. Så det blev lidt svært at komme ind på arbejdsmarkedet. Men det lykkedes, og var der et stykke tid og har bidraget, men desværre så kom den her chef og spændte ben for mig. Så nu har jeg trukket mig fra arbejdsmarkedet, og jeg kan nu hellige mig alt det her kreative, og som er så godt for min krop, sind og velvære og hjerne og hvad ellers jeg kan. Ja. Også det her skulderklap, man en gang imellem får vedrørende. Det var ret godt, det der, du har lavet der. Det kan vi vist godt lide at få at vide og høre og have brug for. Ja, nok om mig den her gang. Som sagt, jeg strikker, og jeg har, mine skabe, de er fyldt op. De bliver presset sammen ind, når jeg har noget nyt. Fordi jeg strikker sådan set først og fremmest kun til mig selv. Jeg strikker, når jeg ser noget spændende, noget nyt, en ny teknik, eller det er det, der motiverer mig. Også lækre garner, men det her, der var vel lige noget der, et snit, eller en halskant, og vi kan tage fat i den her potterware, eller hvad vi nu kalder den. I hvert fald det her strik, jeg har færdig og har på, det er Misurina, eller Misurina af Kathleen Hunter. Og der, hvor jeg falder for det her, det er simpelthen, at der er lace, altså hulmønster heroppe, og så er der tofarvet strik her, mønsterstrik, og så er der
en snoning ned her. Der er også nogle små, jeg kan lige vise den. Der er også nogle små nister i, som jeg synes, der danner et fint overflade her på blusen. Den er strikket i sådan noget merino. Jeg skal lige se her, fordi det er faktisk noget, jeg selv har farvet. Nu sidder jeg med en af Knitters Worlds garner her. Den er jeg også ved at strikke noget andet i, og det er en Super Wash Merino. Og så er det silke og jak. Det er rigtig dejligt at have på. Og når man farver på sådan en garn, man kan se, at den er hernede, så får den også et flot spil. Det er den ufarvet, og så når jeg har haft den i noget syrefarve. Syrefarve, det lyder så voldsomt, men syre, det er jo eddike eller citronsyre. Så ikke så voldsomt er det. Det gør jeg faktisk også rigtig meget i at farve garn. Jeg elsker farver, farvekombinationer, sammensætning af diverse farvespil, forløb. Men og det kan man jo lege med virkelig godt, når man selv står ved gryderne. Men det vil jeg tage en anden gang, om det med at farve garn. Jeg kan lige vise, at det, jeg er i gang med at strikke af det garn her nu, lige for tiden nu, det er noget, jeg har selv kombineret. Det er sådan nogle bitte, jeg ved ikke, hvad det hedder, lus eller, ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det er et garn, jeg har fået af familien Davidsen, fordi de har lånt en opskrift. Jeg ved ikke, så må det hedde reklame. Men jeg har fået sådan et selvfarvegarn, og det er, hvad det hedder, unik og fingering garn, der selv danner striber. Det er selvfølgelig en anden, jeg har brugt her. Den her over i det rødlige. Men spiller fint nedover. Nu kommer der noget orange spil hernede. Og så må vi se, hvad det bliver til. Jeg har kigget på nogle forskellige opskrifter, hvordan med udtagning, hvor ofte det gerne skal ligge. Og jeg har startet på andre opskrifter, jeg sammenlignet og sammenholdt. Og i forhold til min strikkeopskrift, eller strikkefasthed. Jeg har også lavet en forhøjet nakke, fordi så ved jeg, at det sidder godt. Men hvad? Der er ikke så længe, men den er lidt sværere at sidde med til tv-strik, fordi man skal lige holde øje med de der små lus, når de kommer. Ja, den bor faktisk nede i en af de her mange strikketasker, jeg har. Jeg har nemlig lavet sådan en her, og det var så lige, at det var mit broderi, der kom der. Nu skal jeg se, om jeg kan få den til at spille lidt. Ups. Det er et broderimønster fra Ønskefé. Ønskefé laver de smukkeste og fineste broderimønstre. Og så lægger man ofte selv garn til, hvis man køber den model, eller så er det i hvert fald printet på. Ja, det er sådan et prikmønster, man laver, og så broderer man derudad efter nogle meget fine anvisninger,
hun også laver til alt sit. Og så har man jo frit spil med farverne selv. Men der bor min strikkeprojekt lige nu her. Det er en af dem. Jeg har rigtig mange tasker. Jeg kan ikke undvære alle de her projekttasker, som man nu har. Den her, den fungerer rigtig godt for mig. Den er til at hive sammen, og så en enkelt hank i. Nu vi er ved broderi, så kan vi også lige tage, hvad jeg har i den her. Det er noget, der hedder Petit Point. Det er lille bitte. Jeg kan ikke huske. Det er noget med over 100 sting per kvadratcentimeter, der er. Her i har jeg de her mittens. Hvad er det hedder? Okay, Mitten Garland hedder de af Katy Lewinsky, der har lavet den fineste opskrift på alle de her mange forskellige kalenderhandsker, eller venter, vil jeg jo kalde dem. Jeg har selv farvet garnet. Og den der, den var nemlig lidt for lys, den måtte jeg farve lidt mørkere, så det passede ind. Og så selvfølgelig den råhvide også. Det er lammeuld fra Vadils, ja, derfra er det, jeg tror det er det 300 meter per 100 gram, det løber. Det er i hvert fald lige lidt tykkere end andet. Jeg har rigtig meget højlandsuld, shetlandsuld og hvad de ellers hedder fra både garnusal og Holsgarn, og ja, jeg kan snart ikke hvem der har leveret garner omkring de der 500 til 550-570 meter meter per 100 gram. Jeg kan godt lide at strikke på tynde pinde. Når vi kommer op over pinde 4, så synes jeg, det bliver lidt anstrengende, og i hvert fald sådan pinde 5-6 stykker, 7, så skal man bruge armene ret meget. Så er det ikke sådan helt så afslappende mere. Men den her, den er i hvert fald rigtig fin til det. Og ja, nu må jeg se, om der kommer 24 inden jul. Ellers så kommer der en jul mere. Ja. Noget af det, jeg for eksempel strikker af, som er højlandsuld eller shetlandsuld, altså dem omkring de der, ja, isager har også, nu kan jeg ikke huske, Highland wool. Jeg er i gang med at strikke efter hende her. Ingunn Birkeland. Er ikke det hun? Birkeland, ja. Og der har jeg valgt sådan en prisme kofte. Den her. Ups. Det var også noget af det her, jeg tænkte, firkanter, og det var bare, ja, den skulle jeg bare i gang med. Så ud på mit lager her, og kigge efter, om jeg ikke kunne finde noget garn. Og, må ikke, jeg mangler nemlig kun et ærme på den, og det blev mit farvespil. Jeg har
tilpasse det undervejs. Det vil sige, jeg har sådan en opskrift, så får man det, man jo ser, men en opskrift behøves ikke nødvendigvis at skal følges slavisk. Den kan man bruge som inspiration. Jeg kalder det, at den er vejledende. Der er ingen, der siger, at den skal følges lige som der nu står. Man må selv digte videre, eller man kan bruge det som udgangspunkt, eller man kan tilføje, hvad det nu er. For eksempel længden. Den her, den er blevet lidt længere. En lidt anden hals. Og så de her ærmer. Og jeg har kun strikket det ene ærme og sat det i, fordi jeg skulle altså virkelig lige finde ud af, om det nu var sådan, som jeg synes, det skulle sidde. Og den er der i hvert fald blevet ændret på. Jeg bruger ofte min computer også til at lave nogle udkast og beregninger, og så det kunne passe. Fordi det var jo noget med ærmelængden. Og det her, det er så et af de her skemaer, som jeg prøver at få printet ud. Her har jeg sat mine egne farver på, og så har jeg undervejs fundet ud af, at jeg skulle have nogle flere farver ind, eller ja. Og så må jeg jo passe det til og skrive ned, når det er. Men det blev i hvert fald mit ærme, så, og hvordan jeg skulle, fordi jeg kunne se, at jeg skulle ikke have det lige ærme. Jeg har lavet lidt lave en kuppel på, for at få det til at passe bedre. Det er jo et isat ærme, jeg har strikket frem og tilbage og klippet op ved ærmegab. Og jeg har også taget simpelthen af. Det skulle have været lige op, men jeg kunne bare se, at det kommer til at hænge alt for meget på mine skuldre, selvom jeg er en bred pige, så ville det passe mig bedre. Og så har jeg lavet ærmekuppel på ærmet. Så den ligger og venter på at blive færdig. Nu er den kommet til at ligge i kurven, og så er det desværre nogle gange, at så kommer den til at ligge lidt længe. Jeg har jo en stor kurv her, med alle de farver, og hvad jeg nu skal bruge. Jeg har på spoler, jeg har vundet noget op på nøgler, jeg har købt nøgler og rester. Ja, her har jeg vist en isager, og til sådan en trøje, så går det helt fint sammen i et projekt. Den glæder mig til at få sat det, eller strikke det sidste ærme og få sat i, og så få det vasket. Jeg har godt nok skyllet op, kan man se, selve trøjen her, men ærmet, der er sat i, er ikke blevet skyllet op. Og det gjorde jeg. Jeg skyllede det op først for at få det en lille smule til at filte. Ikke filte som sådan, men åbne sig op, så det ikke løber, inden jeg skulle klippe op og lave kanter på. Ja. Det er hårdt det her. Sådan lige at være på og huske at gøre og hvad er det, jeg egentlig har gerne vil. Så det kan være, at jeg kommer efter med nogle andre ting senere. Ja, og jeg bliver altså lige nødt til at tage en tår vand. Det var sådan lidt, hvad jeg har på pinden nu. Det har jeg også jo. Den her Field sweater, den har også ligget lige pludselig. Der kommer også noget nyt og noget spændende ind over. Det er jo af Camilla Vad. Så den er der rigtig mange, der allerede
kender rigtig godt nu, og den var jeg jo slet ikke til at stå for, da jeg så den første gang, inden opskriften overhovedet var udgivet. Der tænkte jeg, nej, den skal jeg bare, de her bitter korn, som hun kalder dem, at de er blevet så fine. Og det er jo så med en mohair-tråd, for at give det et løft til den her. Nu får jeg se, jeg synes så, der er stor forskel der. Det er lidt bøvlet også at strikke med, jeg har endda 2 tråde i, jeg har noget med noget, tror merino angora, og så en almindelig højlandsul, og så den her mohair med. Så nogle gange, når man strikker det her, så skal jeg tage den fra mohairen, og så sætte den til her, og fra her, og sætte den til. Men som I kan se, så er den snart ved at være færdig. I hvert fald bærestykker, og så går det jo ud over stepperne, når jeg kommer ned og færdig med det her bærestykke der. Ja, der var også en af mine projekttasker lidt større, og det er jo dejligt at have nogle i nogle forskellige størrelser. Der er jo små og store projekter hele tiden, og de skal gerne bo i en pose for at kan lige tages med på farten. Jeg har også denne her, nu skal jeg lige se, Prismevest. Det vil sige Prismevest. Den er af Hanne Rimmen. Den er blevet til, eller bliver til en, lige få den til højre, til en sweater. Så, men mønstret er ikke så besværligt at omregne til eller gå videre fra, vil jeg sige, fordi ærmet, alt det her op er, og så er det bare at køre nogle ærmer på her. Og som I kan se, så har jeg med at sætte markører i for hver udtagning. Nej, det må være indtagning. Jeg har jo selvfølgelig, hvor mange masker har jeg haft her på armen, da jeg begyndte. Hvor langt skal ærmet være? Hvor vid vil jeg gerne have ærmet? Så har jeg, hvor mange masker det skal blive til, og hvor mange jeg har her. Og så kan jeg se, hvor mange masker jeg skal nå at have taget ind til, når jeg kommer herned. Det vil sige, efter min strikkefasthed, kan jeg jo så se, at jeg har så mange pinde per 10 cm. Og hvor tit gør det så, hvis jeg skal nu have taget 10 masker ind. Det vil sige, det er jo 2 hver gang, så det er 5 gange. Nu her, der har jeg jo selvfølgelig en hel masse andre, eller mange flere, for at nå det maskeantal, jeg ønsker hernede. Men på den måde, jeg ved ikke, om det gav mening, at jeg regner jo ud, hvor mange pinde jeg har hele vejen ned. Fordi jeg ved, per 10 cm har jeg, nu kan jeg ikke huske med den her. Og hvis mit ærme skal være 40 cm, hvor mange pinde har jeg så at gøre godt med at fordele de her masker, som jeg nu skal have taget ind på. På den måde, for jeg har ofte, laver jeg sådan nogle beregninger til mine trøjer, fordi mine arme er ikke så lange som mange andre kvinder. Men den regner jeg med også. Ser snart afslutningen, og jeg er i gang her. Og starter der, og så er det simpelthen så nemt at holde øje med over på det andet ærme, hvad og hvor langt og hvor tit jeg nu gjorde. Undskyld. Det er jo rart at gøre det fra starten af, fordi nu har den her ligget også, ja, jeg ved ikke, et par måneder måske, og så kan jeg ikke huske det. Det er jo en af de her ting, som jeg døjer lidt med.
efter min stress og hvad nu ellers, der jeg løb ind i der. Så, men jeg holder mig selv i gang med det her strik, og håber på, at den bliver god igen. Ja, det var den. Så har jeg også, den her, det var jo en, jeg har strikket på for lang tid siden. Det er en tråd højlandsul, og jeg kan ikke lige, hvad det er for en pind. Det tror jeg har sat et lille sædel i. Men den bor i den her taske. Ja, jeg kan godt lide sådan nogle pins der. Og noget tingeltangel. Hvad er det, den hedder? Det er den her. Elementary af Isabelle Kramer. Og ja, sådan så den ud. Men det var nu ikke den, der inspirerede mig. Det var den her. Der var en anden, der havde strikket. Og så fik jeg bare lyst til at strikke. Farver, det gør rigtig meget ved udtrykket. Og det er ikke altid, man lige falder over det, man lige synes, det skulle være. Og så ser man den i en anden farve. Og så, hvad var det for noget? Det var lige mig, det der. Jeg har et par mine farveprøver her. Inspiration, det henter jeg på, tak til alle jer andre super gode podcaster, der har motiveret mig, blandt andet også til den her podcast her, men til masser af fint strik. Jeg henter også inspiration på Instagram og følger rigtig mange. Jeg har også selv en profil på Instagram. Den hedder Pia Hernø. Jeg hedder Pia Hernø, men det der ø, det er ikke så godt i udlandet. Ja, der henter jeg inspiration, og så er jeg bare rigtig glad for bøgerne. Strikkebøger. Det er ikke, fordi jeg strikker ret tit efter de bøger. Jeg har en lang række bøger. Jeg tror også, at jeg vil sætte lige et klip ind her om min lange boghylde, som jeg benytter mig af og til af, når en søndag, hvor hvad skal vi strikke nu? Så sidder vi og kigger og finder inspiration noget hen af, og og når jeg så er ved at se, det skulle lige være det omkring det, jeg kunne tænke mig, men alligevel, så var det ikke lige præcis, eller garnet havde jeg ikke egnet garn, eller strikkefastheden, eller sådan noget. Og så ender det næsten altid med, at jeg går på Ravelry, et træls ord, og søger derinde, fordi der kan man virkelig finde mange super spændende opskrifter. Jeg bruger Ravelry også til at se, hvad andre har strikket. Når jeg finder en model, så kigger jeg gerne efter, og at hvordan passer den til det garn, jeg har? Hvordan har andre? Og det er ofte det, der gør det. Hvordan har andre fået udtrykket af den her model med deres garner? Og der finder jeg ofte, der var lige noget der.
det kunne man også gøre. Eller, fordi så er der dem, der har sat lange ærmer på, eller korte ærmer på, eller en lidt anden hals, eller simpelthen bare en anden farvekombination, som der var siger Sparto til lige mine ønsker. Ofte må man jo også give sig lidt, fordi jeg har mine garner heroppe over, og så må jeg jo gå på kompromis, men ja, ofte så finder jeg noget, der kan bruges, eller også så må jeg tilkøbe lidt. Jeg har også et sommerhus på Læsø, og på Læsø der kommer vi rigtig, rigtig meget. Der er nogle fine garnbutikker deroppe, og så er der også et rigtig dejligt strikkefællesskab, som vi udøver ude i noget, der hedder Storhaven, og der er det frit for strikkeglade kvinder og mænd. Vi har en mand i hvert fald, der også gerne kommer. Og så sidder vi og det er over efteråret. Det er sommeren, der er der ikke plads til så meget strik fra mange af dem, der bor deroppe. Men om efteråret og over hele vinteren, der strikker vi. Og der kan vi jo så mødes og dele erfaringer og købe garn. Det var det, jeg egentlig ville sige, fordi det er ofte bliver det til, når jeg er på Læsø. Jeg har jo selvfølgelig pakket en masse tasker frem og tilbage med projekter. Og nogle gange så bliver jeg færdig, og så kan jeg begynde på det næste projekt, jeg også har pakket til. Men nogle gange så får jeg jo sådan lige en idé eller en tanke, og bliver inspireret undervejs. Og så, som jeg siger, det er jo så fordelen ved at ikke have sit garnlager på Læsø, fordi så må man gerne købe lidt nyt. og garn, det kan jeg sagtens finde deroppe, der passer mig. Jeg fik vist ikke sagt, nu jeg siger med Læsø, jeg bor her nu. Mit værksted er her på Djursland, så det er lidt en rejse at komme derop, men den tager vi gerne. Jeg har en mand, der også er pensionist. Han er lidt ældre end mig. Men så vi har fri tid, når vi synes, vi vil en tur til Læsø, eller vi lige skal hjem her. For eksempel til at kigge til mine børnebørn. Og børnebørn, det er jo også dem, der får lidt strik. Som jeg sagde, jeg strikker til mig selv, og så bliver det mine børnebørn, jeg strikker til. Jeg har en lille trold, der er 1,5 år, og en, der er 2,5 år, og så er der en, der er 5 år. 5,5, ja, snart. Så det udvikler sig, og der er en pige og 2 drenge. Så der får jeg også, og det er jo dejligt hurtigt og nemt at blive færdig med et projekt til dem. Og som sagt, når jeg nu er herhjemme, altså det her, det er mit værksted, det er her, jeg har mit garn, det er her, jeg kan vinde garn op, men ellers, så bliver der jo strikket inde i stuen, og det er også derinde, jeg har det fylder. Kurve og poser og et bord og et sybord, eller ikke et sybord, jo det hedder det vel, sådan et lille et, man kan have nogle ting i. Men jeg har også min dejlige taske her, og den har jeg alt mit harmgud i, altså alt mit strikke, gear, leje, alt. Fordi jeg, som sagt, er på farten, altså enten derhjemme eller i sommerhus.
Og så nytter det ikke noget, at det hele er nede i mit sybord. Jeg skal ikke pakke hver gang. Jeg har den her med mig, og den kan stå på gulvet inde ved min strikkestol, eller jeg kan lige tage den med til Læsø, og så kan den stå der ved siden af min strikkestol der. Den har jeg indrettet rigtig, rigtig godt. Ja, nu har jeg den her børste. Fnugtbørste, den er jo rigtig god også at have med til, når man har strikket i noget fnullergarn. Og man har måske haft det sorte tøj på, og så ser man jo ud. Så er den hurtig. Men jeg har lavet sådan en indsats, hvor jeg kan have de forskellige nogle lommer til strikkepinde, hækkelnål, ja, det er min synåle, stoppenåle, min strømpepinde. Jeg strikker nu oftest på Magic Loop, men strømpepinde er også dejlig en gang imellem, og ja, alt efter projektet. Og så har jeg jo alt mit målebånd, og jeg ved ikke hvad. Jeg har også en strikkelampe, men den kan være, at jeg skal tage en dag og gå igennem, hvad det er. Og de små dimsedutter, jeg har sørget for at sætte sådan en lille ting på her, så man kan huske eller se, hvad er det nu, jeg har i den, og hvad er det nu, jeg har i den her. Der har jeg sådan nogle hårspænder, kalder man den vel. Men de er rigtig gode, flade til at sætte uden på garnet. Jeg kan faktisk lige vise, hvordan jeg anvender dem. Sådan en spænde der, og hvis jeg nu har et nøglegarn, og det vil gerne løbe op, så sætter jeg det på der, og så er der god, og den hænger ikke i eller noget, og så er enden sluttet. Så dem har jeg også i min. Men jeg tror, jeg vil snakke om min strikketaske, strikkegear-kassen en anden dag, fordi det er jo meget muligt, at jeg kommer igen, og så håber jeg, at jeg ikke har skræmt nogen væk, eller I har lyst til at se mere. Jeg tror, jeg skal stoppe for denne gang, og så må vi se, hvornår det er, jeg kommer tilbage. Jeg har ikke tanker om, at det skal være så ofte, men måske også en gang om måneden, for at jeg har noget at vise, selvom jeg vil nok sige, at jeg er lidt turbostrikker, men det er også fordi, jeg har mange timer til rådighed, så jeg kan nå at få lavet en hel del. Men ja, skal vi sige, det er nok for den her gang, og så vil jeg jo bare sige tusind tak til jer, der har kigget med. Jeg håber, at jeg kan få sådan en her, og ellers så glem det, og så springe videre. Og der er også sådan en abonner-knap, som der gør, at så får I et hint om, når engang jeg må forhåbentlig, eller det gør jeg, laver et afsnit mere, og så ved I,